Simon Stasiak, tillykke med 4-0 over B108. Hvad tænker du om dagens kamp? Jeg tænker, det var en vigtig sejr for os. Vi spiller godt. Vi skruer på vores chancer for første gang i lang tid. Det var vigtigt. Jeg synes også, at vi er sådan rimelig kyniske i vores eget felt. Det har vi også slået lidt med her de sidste par uger. Så sejren betyder helt vildt meget, og det er i hvert fald noget, vi kan bygge videre på. Vi har været undervejs i de sidste mange kampe, hvor vi har været lige på næsten. Men jeg synes, i dag der slår vi kapital af det, vi har arbejdet med her den sidste uge eller anden. Ja. Onsdag, Javnbugt. Hvad tænker du om den kamp? Ja, det er en lang tur jo, men bortset fra det, så er det klart, at nu kommer vi ekstra langt på afstand fra bunden i dag. Sådan som jeg orienterer, så er vi 7 point foran lige nu. Det giver selvfølgelig noget ro. Det er klart, at hvis vi kan tage det op og få noget ud af det og eventuelt vinde, så ser det rigtig, rigtig godt ud i forhold til at forblive rækken. Simon, tak for det. Tak.